Episode af Minecraft Survival Games. I dag spiller vi på MCSG, og mappet er Icarus. Og vi løber de vej, og vi står af helvedes til igen. Og ja, I kan ikke høre min sound, jeg ved ikke lige hvorfor. Lidt mærkeligt. Dårlig start. Men det er okay, det er lige meget. Shit, den har været spawnkiller. Shit. Det er lige meget. Det er bare ny. Okay. Skal der også bare spams her? Ja, bare slå mig tilbage. Det er helt i orden. Jeg er klar, det larmer nok en lille smule. Nej! Er du sindssygt, det går langsomt. Det er lige meget. Ej. For satan. Der er bare second ruten. Der er kun 1-20, men det ligner. Og så dør vi. Nice. Det ligner. Så er der et nyt game. Ja. Jeg skal lige tage et quick. Ja. Ja. Så kan jeg lige komme til emnet. I kan se her noget i det blå her, det kan jeg ikke få væk, fordi jeg klikker F11, så burde det være helt stort, det er det i hvert fald på min skærm, men det er sort for jer, så klikker jeg igen, så er det ikke. Det er rimelig mærkeligt, og ja, der er nogen, der ved hvordan, og jeg filmer med OBS, jeg tror det er OBS skyld, who know, så ja. Og en anden ting er, om I vil se lidt CSGO her på min kanal. Ja. Jeg er rigtig godt lide at spille CSGO for tiden. Jeg spiller ikke Minecraft så meget mere. Altså ikke fordi jeg elsker stadig Minecraft og sådan noget. Eller elsker det måske lige hårdere, men ja. Jeg kan godt lide Minecraft stadig. Så ja. Så jeg håber det synes, at det er okay, at jeg også begynder på lidt CSGO. Og her, og der, er det ikke det der lag sker? Ej. Er det hacks, når det der sker? Ja, det er hacker. Lad os lige fokusere her. Fik stensvær. Flækker bare alle dem, der tager med ruten. Nice. Det der kunne jeg også bare gøre på det andet tidspunkt, men lige meget. Og ja, den her rute har jeg selv lavet. Ja, man skulle ikke tro det langt. Den har jeg ikke fået fra andre YouTubere eller noget. Så det er super nice. Fordi nærmest alle mine andre ruter er for andre. Ja. Yeah. Og der var vist en, der var lidt træt. Rot. Nice. Ja. Jeg er ked af, hvis jeg ikke har uploadet lidt lang tid, men ja, skole. Det er bare lige, altså jeg vil helst lave YouTube selvfølgelig, men skole er bare sådan lidt mere vigtigt på en eller anden måde, hvis I forstår. Ja, så det er jeg selvfølgelig ked af, men jeg kan altså ikke gøre så meget skole, det er altså det første. Ikke fordi jeg ikke, men skole kommer bare først på en eller anden måde. Nice. Jeg skal bare tage alt med og lige bygge det der. Der og så der. Så er vi 5 armor bare, hvilket er okay. Jeg har ikke fuldt internet, mit internet er lort i øjeblikket. Som I kan se, okay, det lægger ikke så meget mere med min rod.
Jeg prøver at optage på Badline, der var lagget det så meget, så jeg ikke gad at putte det ud. Jeg ved ikke om I kan høre det, jeg er lidt hæs. Så det er helt vildt noget. Ja, man kan ikke gøre så meget med det. Ved det. Og ja, I må meget gerne tage den og ro, de skal løbe is. Oh shit. Kom. What? Var det bare mig, eller mistede jeg ikke liv? Det gjorde jeg. Og jeg fik et chok. Og jeg tror så, der var en. Scary for the win. Nå. Der er ikke nogen bag mig. Det er også irriterende det der med mine sounds. At det ikke gider. Okay, chest. Lad os lige gøre sådan her. Det og det og det og det. Det gør sådan her, det og det. Åh shit, min mus, sorry. Det og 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 det og. Så er det okay. Så skriver vi videre. Der er ikke så meget at tale om i den her episode af mine Minecraft Survival Games. Nej. Der er en chest lige der. Bum. 5 arrow. Nice. Jeg tænker nærmest skrevet en 5 arrow. Altså hvis man er på vand, og man flygter, og der er nogen bag en, så kan man lige Så ja, det var nice. Lad os lige putte den her carrot. Carrot er faktisk en okay mad, vil jeg tro. Altså, det er vel finans. Nå, skulle jeg det mene. Og så er der en dobbelt Gen 20 hernede, men den er altid taget. Jeg vil gerne med med, hvis den ikke er taget, så skal jeg give jer noget. Så lav en giveaway. Mit skin i CSGO. Hvorfor gider det ikke? Jep, altid taget. Så er der også en Gen 20 som sikkert også er taget lige herovre. Det er irriterende. Jeg brugte min stemme meget i dag. Men det er lige meget. Jeg kan bare en ny stemme. Ej, stop William med det der. Der er en chest deroppe. Den der chest har jeg faktisk lært at Huawei. Den chest der, men ja. Den bliver altid taget. Så ja. Lad os gå lidt videre over til craft nu. Jo, arrow, men nej. Jeg tror bare, vi vil gå til spawn og se. Altså, vi har næsten alle secondary. Taget, Europe. Skal vi tage til en syn på skibet eller andet taget? Nok taget, men jeg gider sgu ikke. Og ja, jeg har fået et nyt keyboard, det larmer nok. Men ja, som sagt, det er meget. Jeg har et G-apple og sådan lidt af bag, og kunne gå i spawn. Wow. Lad os lige satse på en clean-upper. Shit. Ja, det var rimelig lort af mig, men ja, tak fordi du gad så med på min Minecraft Survival Game. Så må du have det godt til. God sted. Så må du have det godt til, vi ses igen. Vi ses. Hej.